Jeg har forsket i arkitektur, tegning, skitsering gennem digitale fabrikationsteknologier. Og det er jo sådan lidt en præmis, at de fleste arkitekter sidder og tegner i computeren. Og når man gør det, så de her digitale filer, vi laver, når vi tegner, de kan fødes direkte til fabrikationsteknologierne, såsom 3D-printer, laserskærer osv. Men de kan også fødes til de større fabrikationsteknologier, som anvendes direkte i industrien, såsom bearbejdning af, altså femakset CNC-fræsning af træelementer. Og det har jeg blandt andet prøvet at se, hvordan, at når man sådan tegner direkte til sådan en, bearbejder noget træ og lærer noget af det, og så bringer det tilbage i sin skitsetegning på computeren, om der er en eller anden form for udvidelse af det formsprog, man kan anvende som arkitekt. De produktionsteknologier, som er digitale, de har eksisteret i branchen i mange år, men det er egentlig først nu, at vi som arkitekter begynder at have et adgang til dem, også på tegnestuer. Der er flere tegnestuer, der også har investeret i hvert fald i 3D-printer og laserskærer, men der er også de her lidt mere avancerede teknologier, som robotfabrikation, men som jo kan alle mulige forskellige ting, og så er direkte appliceret ude i verden, så er det jo sådan noget med, at man laver avancerede støbeforme, og man optimerer former, effektiviserer processer, hvilket er en kæmpe fordel gennem de her teknologier. Men der er bare også det kunstneriske aspekt af det. Hvad er det for nogle nye formgivningsmuligheder, det egentlig giver? Og det kunne godt tænke mig, at man ligesom havde den viden, at man kunne bringe den helt frem til der, hvor man begynder at sætte de første skitserende streger til et nyt projekt. At man egentlig forstod, at der er en kæmpe stor verden der, man kan gå på opdagelse i. I forbindelse med min forskning har jeg skrevet den her afhandling, som jeg skal forsvare på torsdag den 28. kl. 1 i Lade Nord på Arkitektskolen i Aarhus. Der vil være en lille udstilling i forbindelse med forsvaret, og I er alle meget velkomne. Tak.